Ja, mit navn det er Thomas Rødbjerg. Jeg har arbejdet med Spanien siden 1989, hvor jeg fik min første AD i Spanien. Jeg har aldrig haft mange hunde. Jeg har kun haft et mindre opdræt, men har haft en rimelig god succes med det. Jeg har lavet 2 champions, og de har begge 2 vundet mesterskabet i henholdsvis 2001 og i 2013. Jeg vil her vise lidt omkring min træning, hvordan jeg træner de unge hunde op i sø. Det, der sker, det er, at jeg går med en 3-årig hund, som er trænet op i tennisbold. Jeg har ikke adgang til de store mængder vildt, som man har visse andre steder, ikke mindst i Skotland, hvor man har mange kaniner. Så jeg er nødt til at lære hunden at jage på noget andet. Der bruger det, jeg præger dem voldsomt på tennisbolde, og så bliver de simpelthen så fokuseret på dem, så de kan jage dem, som om det var vildt. Læg mærke til, at jeg holder hunden for øjnene, så den ikke ser, hvor tennisbolden falder. Den ved, den er derude, og når jeg så starter den, så går den bare i gang med at søge. Når jeg starter det, så dropper jeg tennisbolden tæt på, som hunden ser, så den har ligesom en fornemmelse af, at den skal ikke søge langt ud for at finde den. De fleste hunde de er ret hurtigt, rimelig tæt på at vi jager efter bolden. Det område, jeg går i her, det er det område, jeg også lufter hunden i til hverdag, og der er ikke noget vildt overhovedet. De ved, at tæven her ved, at det er udelukkende er bolde, hun skal gå efter. Jeg synes jo, det er interessant at se faktisk, at en ret erfaren tæve som hende her, der har en anden vinder i åben klasse og nogle diplomer i vinderklasse også, at hun faktisk er så tændt på at jage tennisbold, og det er meget godt i den daglige træning, når man skal træne sø og motionerer hunden, at den faktisk er jagtet op på den måde, så den også gider søge og vinde på og jage bolden. Noget af det, der tales meget om, når man taler hundetræning, det er jo kontakt. Og det er også meget vigtigt med en god kontakt, men samtidig er det også vigtigt at sige, at hunden skal føles som en leg, den skal have det sjovt. Hvis I ser på Jerry her, som hun hedder, hun synes, det er rigtig sjovt, og jeg gør meget ved at pjatte med hende og lave skæg med hende også, inden hun kommer ud og arbejder, så det er en positiv oplevelse. Såvel for hund som for føleren. Og når vi så er færdige, så er det jo vigtigt, at der sluttes ordentligt af med en gang hygge efter en god træningssession. Det er meget vigtigt, at hunden får opbygget sit selvværd.